Kære medlemmer og kære venner af menigheden. Denne tid er en alvorlig tid. Den er mærkelig. Som Diana Hesselbjerg skrev til mig i en e-mail, det er en skør tid. Og i denne tid, hvor du og jeg sidder mere eller mindre socialt isoleret, hvor vi ikke kan samles i kirken og have fællesskab der, vil jeg med en vis regelmæssighed sende jer en hilsen. Lad mig begynde min første hilsen med at læse fra Lukas evangeliet, kapitel 21. De tre synoptiske evangelier, Matthæus, Markus og Lukas, gengiver alle på hver deres måde Jesu profeti om historien ned mod verdens ende. Og her siger han i Lukas 21, vers 26-27 og 28, mennesker skal gå til af skræk og frygt for det, der kommer over verden, for himlens kræfter skal rystes. Og der skal de se menneskesynden komme i en sky med magt og megen herlighed. Men når disse ting begynder at ske, så ret jer op og løft jeres hoved, for jeres forløsning nærmer sig. Læg mærke til, hvordan Jesus her siger det, som gentages meget ofte, når himlen taler til jorden i skriften. I skal ikke være bange. Frygt ikke. Der kan se ud til at være grund til det. Måske hører du til en af dem, som ligesom mig kan nære bekymring. Er du i den truede aldersgruppe? Vi kan være bekymrede for, hvordan skal det gå os selv? Skal jeg blive ramt af smitten? Eller vi er måske bekymrede for familie, for venner og bekendte. Eller vi er bekymrede for den udvikling, som verden gennemgår. Selv sidder mig og jeg i selvadministreret karantæne. Vi kom netop hjem fra Australien. Det lykkedes os at få en billet uden alt for meget bøvl og besvær, og vende tidligere hjem end planlagt. Og det var godt, for ellers var vi nok ikke kommet ud. Men efter hjemkomsten må vi så sidde, og endnu en halvanden uge må vi sidde for os selv. Vi bestiller mad, hvis ikke vores søn har været så venlig at være i stand til at købe ind for os. Vi undgår at være tæt på mennesker, hvis vi er ude for at tage os en motionstur. Det er en mærkelig følelse. Men vi er taknemmelige for den sikkerhed, som også det danske samfund har bragt os. Jeg vil i nogle af disse hilsner tale lidt mere om coronavirusen i den større sammenhæng. Når vi ser på kristen troen, er det ligesom tre perspektiver, som vi kan anlægge på den. Allerførst, der er det rent personlige. Din og min personlige tro på Jesus Kristus. Og så er der vores fællesskab. Hvordan vi kollektivt, eller som menighed, som fælles gruppe, som troende, lever sammen. Og så er der selvfølgelig det historiske perspektiv, hvor vi ser, hvordan profetierne opfyldes, og hvor vi med den tekst, vi har læst, ser, hvordan vi nærmer os afslutningen på den verdenshistorie. Fornyelsen og opfyldelsen af håbet om Jesu genkomst. Lad mig tale mere om det ved en senere hilsen. Men her vil jeg godt understrege noget, der har med det personlige at gøre. Det er naturligvis muligt, at du eller jeg bliver syg. En god bekendt af mig, som bor i New Zealand, har på Facebook sat på nogle overvejelser. Hun er en klog dame, Elisabeth Øystring, og hun har sat overvejelser på, jamen måske bliver jeg syg, måske dør jeg. Men det skal ikke forhindre mig i at gøre mit bedste, for at andre ikke skal smittes. Dit liv og mit liv er i det yderste
i Jesu hænder. Og tror du på Jesus, så er det budskab, han giver dig, frygt ikke. Ikke fordi det ikke er naturligt at frygte. For hvem frygter ikke døden? Men fordi Jesus giver håb. I ham er der tilgivelse, der er frelse fra synd, og der er frelse fra syndens følger, der er frelse fra død. Han har overvundet den. Det er ikke så mange år siden, Adventistkirken ikke indførte, men udtrykte et nyt trospunkt. Det står som nummer 11 i listen over vores fundamentale trospunkter, og det er Jesu sejr. Det er der, Jesus har vundet over døden, og derfor har besejret de onde ånder. Der er ingen grund til at frygte. Han er herre, han opstod. Fordi han opstod, kan han komme igen. Så jeg ønsker, at du skal holde fast ved dette. Frygt ikke. Og når du og jeg kan leve i denne tillid, så er vi også fri til at tage alt det hensyn, vi kan til andre mennesker. Lad mig derfor afslutte med en beretning. Walter Scragg, som en overgang var formand for den nordeuropæiske division, endte sin dage som et ældre pensioneret medlem af den menighed, som jeg tilhørte i mine år i Australien. Walter Scragg var et dejligt menneske. Han var også en god prædikant, og han fortalte engang en historie. Det var en historie fra den tid, hvor den sorte død plagede Europa. Omkring 1350 døde mellem en tredjedel og halvdelen af Europas befolkning af den sorte død. Det hjælper os til at sætte det, vi oplever nu i perspektiv, og det skal vi se på i en anden anledning. Men mens den sorte død hærgede, så indtraf følgende hændelse. I en lille by i Nordengland var pesten ankommet. Folk begyndte at dø. De døde hurtigt sommetider. Nogle kunne dø efter få timers symptomer. Og resten af befolkningen blev grebet af skræk. Og en række af dem begyndte at pakke deres ting og forsøge at rejse væk fra byen, før de selv blev grebet af sygdommen og eventuelt døde. Og da en gruppe af dem stod og var på vej ud af byen, vendte pludselig en af dem sig om og sagde til dem, hvad vi gør er forkert. Hvis vi flygter nu, bringer vi blot pesten med os til den næste by. Lad os vende tilbage. Et eksempel på måske uventet godhed, men det er den appel, vi også har til hinanden i dag. Det er derfor, vi har social isolation. Det er ikke, fordi vi ikke holder af hinanden. Det er netop, fordi vi gør det. Og så må vi finde andre måder, hvorpå vi udtrykker den næstekærlighed. Det kan være, der er nogen, du kan tage med i din bøn. Det kan være, der er nogen, der sidder alene, som du kan ringe til og give en opmuntring. Måske er opmuntringen ganske enkelt, at nogen hører din stemme tale til den. Måske er der ældre eller ensomme, som i særlig grad har brug for det. Vi lever i et godt dansk system, hvor der i reglen er sørget for mennesker. Men er der nogen, du kan købe ind for i dit nabolag, så kan det være, at det er der, du kan hjælpe. Løft jeres hoveder. Vær ikke bange. Jesus har sejret over døden, og han kommer. Han er på vej. Må Gud være med jer i denne tid, og velsign jer og dem, I holder af, og bevar jeres helbred, bevar jer sunde og raske, og hjælp jer til at kæmpe den gode kamp, og være uselvisk i forhold til andre mennesker. Tak skal I have.